Hvis modstanderen kommer frem med et ligeskub, går vi tilbage. Okay, og hvis han kommer frem med og skubber på tværs, så går vi fremad. Kommer vi i sikkerhed på den anden hånd. Okay, og hvis modstanderen kommer med et slag, kommer vi stadigvæk i sikkerhed på den anden hånd på ydersiden. Hvis modstanderen kommer tættere på og skubber, så kan man gå med og så lave den her. Godt. Og hvis han ikke skubber helt så hårdt, så kan man også gå frem. Hvis man er uforberedt i en situation, så har kroppen nogle reflekser indbygget, som vi kan drage nytte af. For eksempel den her. Og det kan man for eksempel bruge mod svingslag. Det er et godt spørgsmål, men lad os nu sige, at modstanderen kommer med sit svingslag. Så går vi ind her, så kommer han med sin venstre hånd, og på vejen over, så kan vi lige ramme ham i hovedet. Han griber lige for. Jeg går ind og laver frigørelsen. Og det skyldes, at hvis jeg står herude og har væk, så er han stærkere end jeg er. Så er jeg nødt til at skal ind, og jeg vil bruge min krop for at kæmpe imod hans arm. Og det gør jeg ved at gå tæt på. Og her er det vigtigt, at man lægger mærke til min albue. Hvis jeg igen står herude og kæmper med ham, så er jeg svagest i min arm her. Men hvis jeg træder herind, holder albuen ind til kroppen og drejer, så kan han ikke holde ved. Godt. Hvis han igen griber lige over, så åbner jeg hånden her og kører den op, samtidig med at jeg træder ind, kører over her. Og så er jeg igen i sikkerhed på hans anden hånd. Hvis modstanderen griber på tværs, træder du ind, skubber over her for at løsne modstanderens greb, og så træder du lidt skråt tilbage, samtidig med at du slår, som vi gjorde i den første teknik. Hvis modstanderen bruger 2 hænder, så er der flere muligheder for, hvordan han griber. Den første, det kunne være et kvælegreb. Så drejer jeg rundt, presser ind i struben på ham. Det kan godt være, at man tror, man ikke kan nå, når han står med strakte arme, men det kan man altså sagtens. Det kunne også være, at han bare tager ved min trøje. Så laver jeg bare det samme. Fingeren ind i struben og træder væk. Den anden mulighed, det er, når han laver de her greb, hvis vi tager et kvælegreb igen, det er at gå ind og massere ansigtet på ham. Samtidig med at træde et skridt frem. Der er også en anden mulighed for at komme fri, hvis han laver et kvælegreb.
Jeg drejer simpelthen bare og går. Han kan ikke holde ved. Til slut vil jeg lige vise, hvordan vi kan gøre os fri, hvis det er, han griber bagfra i kvælegreb. Ganske enkelt lige dreje kroppen lidt og ramme ham i skridtet. Og den tror jeg ikke, vi behøver at gentage, fordi den er ret smertefuld. Håber, I har nyt teknikkerne, og ellers er I velkommen til at kontakte mig, hvis I har nogle spørgsmål.